Nej. Hold nu op. Jeg tror bare, det var Har vi ikke brugt det derfor? Men hvis du bruger det. Nej, det er ikke. Har jeg? Nej, har jeg. Så har jeg. Jo, desværre har jeg fået, at jeg ikke har set det. Så har jeg nok ikke været der. Og det som er pointen, det er, at vi skal gøre det koldt her. Så skal vi skaffe en tåge. Vi lukker det ind her. Nu bliver bunden her rigtig koldt, så vi skynder os at droppe noget sprit på. Det svarer til de oppe i luften, der hvor man flyver med flyvemaskinerne, der er det jo minus 20 grader. Hvor du kan lave en spritdamp. Sprittet fordamper hurtigere end vand. Det siver ud derfra. Og så kan man så måske, hvis vi er heldige, få lavet en tåge af sprit herinde. Det siver lidt ud. Ja, det gør ikke så meget. Og nu skal vi have taget kilden i her. Hvor skal togen være? Prøv at rulle godt over. Ja, vi får lidt mørkt herinde. Så sætter vi. Togen skal komme fra inde i apparatet. Men togen her, det tør isen at suge ud her, det var ikke så meget. Så vi skal køle spritdampen ned. Og hvis I ser en flyvemaskine, der hvor det er rigtig koldt, så er der jo nogle spor efter en flyvemaskine. Og det er faktisk det samme flyvemaskine, den fortætter de dampe der. Jeg tror på, at vi skyder. Der er sådan en lille smule togen, det er ikke vildt. Nej. Jeg på film, det er Hvorfor man så ikke bare mere sprit på? det går ud. Hvorfor kommer man ikke bare mere sprit i? Nu sker der noget der. Men det vil han kunne ikke forsyge, hvis der kom så meget af det her, om det bare blev fint. Så jeg skulle ikke se hinanden. Der var du. Det var lige godt sagt. Ja. Hold list op her. Kom og se. Vi stiller jer i en tåge her. Den her lille damp, der kommer nogle stråler ud fra den dampen der. Det er alfa-partikler, der drager igennem luften. Og bliver bremset af. I can't see anything. Nej, I skal nok lidt tættere på at kigge enkeltvis. Jeg forstår ikke, hvad er det? Jeg filmer. Kan I se det? Det er smukt. Der er sådan nogle skud fra den Ej, hvad er det? Nej, men vi skulle jo se en af gangen til. Tæt på. Hvad er præcis det der? Er det alfa-partikler? Kan du ikke se det der? Ja, det er spor alfa. Kan du ikke se det billede? Det er jo det. Hvem er? Du er ikke lidt på mig. Og det er bare det der lige foran. Ja, man kan godt se det. Bare stik den ned. Ej, hvordan skal jeg? Nej, det kan du ikke bare gå, det er. Okay. Er det bare det der? Er den sejt, den er kold? Jeg filmer til en gæstliste. Okay, jeg filmer bare nu. Skal jeg ikke det?